Maximus rider bare i forvejen. Du var meget lidt op. Hvem er det? Du er så Maggie-hest! Hvad er du så Maggie-hest? Lad være med at komme tættere på! Hvorfor? Lad være! Hvad? Lad være! Jeg gør da ikke noget, altså! Gå din vej! Jeg gør altså ikke noget. Prøv at høre på mig. Hvad skulle jeg gøre der? Du skulle... Du ville tage mig til fange! Hvorfor vil jeg det? Fordi så kan du tvinge en duse og mærke op på min ryg. Hvad er en duse og mærke? De der tobenede tingster. To mennesker? Jeg er ret sikker på, at det hedder en duse og en mærke. Jeg gør det altså ikke noget. Og mennesker er altså ret flink. Nogen kan godt være lidt onde, men den jeg har her er altså ret sød og dejlig. Nå. Jeg har bare altid levet mig op med, deres navn var Dusa og Maggie. Er din tidligere ejer, eller hvad? Nej, det var min mor og min fars ejer. Nå, så du sådan levet op med det? Ja. Nå, hvad hedder du overhovedet? Jeg hedder Braveheart. Åh, goddag Braveheart. Jeg hedder Maximus. Hej Maximus. Min far hed Brave Hope, og min mor hed Brave Beauty. Min fars sidste ønske var, at jeg skulle hedde et eller andet med Brave. Nå. Så. Det er ligesom vores familie. Det giver god mening. Nå, men hvad laver du her? Det ved jeg ikke. Hvad laver du her? Jeg skal til at træne. Træne? Ja, altså... Men du er sådan min menneske på din ryg? Ja, min menneske på ryg. Er det ikke vildt ubehageligt? Nej, jeg vender mig til det. Nå. Hvad så, Maximus? Er du klar? Et menneske! Wow. Det var virkelig en pæn hest. Maximus, har du fået en lille hoppe på? Braveheart, hvor er du? Braveheart, hvad er der i vejen? Er du sikker på, at han ikke gør mig noget? Ja. Jeg er fuldstændig sikker. Helt 100? Ja, kommer du med hjem? Okay. Nå, Maximus, så fik du fundet den søde pige. Eller en hobby, kan man jo også sige, hvis man er rigtig hest i sprog. Nå, men var det den træning for i dag? Fik ikke trænet, men det vil blive i morgen. Jeg skal jo gøre sig klar til det der dressurstævne. Men jeg ved altså ikke helt, om vi deltager til det endnu. Men altså, lad os komme hen til stallen. Ej, du skal altså glæde dig til at møde de andre hestekammerater. Altså seriøst, Burrow er så sjov. Hvor er dine hestekammerater? Er de inde i skoven? Nej, inde i stallen i byen. I byen? Ja. Tror jeg, jeg vil. Hvorfor ikke? Det er byen. Bare roligt, det skal nok gå. Det er bare valdelen. Der er intet farligt over den.
Okay. Du får en. Det føles meget mere behageligt med den her skikkelse. Nå, Maximus. Ja, det gik da ikke helt så godt med den træning, som jeg lige kunne have håbet på. Men der kom der en ung, sød, smuk hoppe i stedet for. Ja, hvad man lige skal stille op med dig, det må vi da se til. Men der er vel lige en boks herovre. Ja, der er vel ikke så meget andet, jeg lige sådan kan stille op lige nu. Lige på kalenderen. Jeg må vist bare få en lille kop kaffe. Nå, hyldebedst. Min tur til at komme ind i det stald. Boks. Her. Ej, det var flot. Tak. Jeg gør det altid. Det er meget sjovt. Du må prøve det en dag. Okay. Så. men ja, der plejer være flere heste her i stallen. Nå. Men der er mange stævner lige nu på det seneste, så ja, der er lidt tomt. Ellers plejer sådan alle at være fyldt ud. Eller det har i hvert fald været i de sidste 2 måneder. Hvad er det stævne? Ja, der er mange mennesker, der kan være den bedste til at ride, tror jeg. Nå. Det er ret hyggeligt. Du burde se det, faktisk. Må jeg det? Ja, eller med mindre, at du ikke har lyst, selvfølgelig. Hvorfor vil jeg ikke have lyst? Jamen, det er bare fordi, der er tit mange mennesker til stævner. Åh. Det ser vi til. Ja, men du begyndte bare at skifte udseendet til en unormal træhest, som du ser ud lige nu. Altså, jeg har mange spørgsmål. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, men hver gang jeg kommer tæt på en by eller bliver bange, så skifter jeg farve. Har du set normalt ud før? Ja, da jeg var et føl. Nå. Det var efter min mor druknede, at jeg skiftede udseende. Nå, men måske ved nogen måske hvorfor. Måske min ejer, han ved måske nok, han kender mig om heste. Måske kan vi prøve at lede det lidt til ham, noget med det. Okay. Men, ja. Okay. Vi må vente til at komme tilbage efter for den der kaffekop-pause-ting. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg drikker kaffe. Det er mærkeligt. Men det gør jeg. Så ja, lad os vente lidt. Det var en god kaffe. Det var en simpelthen god kaffe, det der. Er der mere? Nå, Maximus, du får ikke engang dit udstyr af. Nå, men det må jeg vist lige få af.